på jeres stole, der ligger et lille program. Og så vi kan se på det, så starter vi med musik. Det er Nocturnal Songbirds, som vil spille et par sange for os. Jamen hej. Jeg lige har fået lov at komme og synge for jer. Jeg går selv og bliver student i år. Jeg tror, vi vil starte med Lyserletter af Albert Winning. Till birth.